Morgenvloggen. Ny dag, ny trøje, ny hike. Endnu en gang har vi bevæget os ud i Sequoia National Forest. Vejret er dejligt. Og Jakob, hvad er det du har på ryggen? Det ligner da ikke dig. De andre kalder mig Backpack Nasseren, fordi jeg simpelthen aldrig selv har rygsæk med. Så derfor har jeg taget den med i dag, og derfor også pakket unødvendige ting. Så jeg har taget trøje med, selvom vi snakker 26 grader. Men sådan er det nu engang, og det er der ikke noget at gøre ved. Første stop på turen. Vi har gået 114 meter opad, elevation gain. Og så har vi altså gået 3,12 kilometer. Og så kan vi altså se, målet er Alta Peak. 6,7 miles. Ja, det er vel lidt over 12 kilometer. 10 kilometer måske. Og solen bager bare på en. Vi parkerede i forvejen 7.000 feet oppe. Så man kan altså godt mærke, at det er lidt svært at trække vejret heroppe. Det er varmt. Jeg tror UV'en er sådan noget 9-10 stykker. Også fordi vi er så højt oppe. Alt det vi har set, sagt hinanden for et simkort uden problem. Hvis du ikke hævner, er du ikke vores, så er du alene. Hvis du ikke hævner ind for 24, så er det for sent. Bubber pille på pille, når du renser i for i. Han er på sin move, han er blevet rendt op. Og når jeg bliver stor, vil jeg være som mig. Den er shooter, aimer for the stars. En shooter på scooter, helt dårlet på ringvejen. Minutter beslutter, du bluffet, der er ingen vej hjem. Og med følelser kan ikke mærke dem. Føler jeg fryser i denne verden. Føler jeg fucked up, helt ærligt. Tunge ord, der bliver rundet i kælderen. Og når de blå kommer, så er det bare run, run, run. En ung sjæl, der solgte sine fætter. Han kan ikke komme mere. Nu er en gang alt det vi har set, sagt hinanden for et... Woohoo! I'm the king of the world! Vi gjorde det sgu 4 timer og 15 minutter senere. 15 kilometer senere og 1200 meter i elevation senere er vi nu på Alta Peak. Det højeste punkt i hele Sequoia. Okay, det er nu faktisk derop, men det er lidt livsfarligt at gå derop. Prøv at se det her view. Det var helt fantastisk. De andre kommer dernede. Hvis I ikke så det på videoen, så vi faktisk, I ved, jeg har den her Animal Encounter list, og der kan jeg nu officielt fortælle, at vi har tilføjet en wombat. Og ikke bare 4 wombats, som vi så på vej herop. Helt herop i bjergene. Det er vildt nok, de bor helt herop. Jeg kan lige sætte et billede og en video ind her. Allan! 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 Au! Allan! Så det var sgu ret fedt, den er sjældent. Det er sgu nok de færreste, der har den på listen i vilde forstand. Jeg kan slet ikke snakke for jeres udmattet. Det var måske den hårdeste hike, jeg nogensinde lavet, men det synes jeg siger ved hver hike, jeg tager. Og sådan vildt, at der er så meget sne heroppe. Men vi har en regel, når vi er på hikes, og det er, at man ikke må nyde frokosten andre steder end summit, altså andre steder end toppen. Det kan vi nu hermed gøre. 4:15. Det er en sen frokost, men sådan er det. Man skal yde, før man kan nyde. 3.600 meter over havoverfladen. Så man kan også mærke, at det er virkelig svært at trække vejret herop. Eller det er i hvert fald sværere. Det bliver psykopat hurtigt forpustet. Nå, jeg vil ikke kameraet fra mig og nyde udsigten. Det skal man jo huske. Alt det vi har set, sagt hinanden for et simkort uden problem. Hvis du ikke hævner, er du ikke vores, så er du alene. Hvis du ikke hævner ind for 24, så er det for sent. Bubber pille på pille, når du renser i for i. Han er på sin move, han er blevet rendt op. Der er dyr. Fuck random. Det var slet ikke meningen, det var slet ikke det, jeg ville filme. Nå, så viser det sig sgu. Vi har fået en god gammel ven væk, der camperer halvvejs op imod Alta Peak. Så han var 70 år gammel. Ham mødte vi på vej op, og nu også på vej ned. Han var så bekymret for os, fordi han synes det var blevet så sent, og han havde heller ikke givet at sige til os, men han synes vi var kommet meget sent afsted. Så han havde sgu holdt sig vågen og stusset over, hvornår vi kom forbi ham igen. Så da han så os, så blev han så glad. Så skulle han også lige have et billede af The Danish Boys til konen. Men vi havde selvfølgelig lidt travlt med at komme ned, fordi solen går ned lige her kl. 20. Så det er med en time. Og så råber han så efter os, guys, where are you going? You are going the wrong way. Så viser det sig eddersørme, at vi har taget den forkerte vej op, hvilket har tilføjet 5 kilometer på den ene bane op
Og det havde så også tilføjet 5 km, hvis vi havde fortsat. Men der er reddet væk og skulle sige til den her vej. Så skete det endelig. Jeg ser stats. 7 timer, 36 minutter, 26,37 kilometer i distance. Og så har vi altså gået med en elevation gain på 1,2 kilometer. Hold kæft, hvor har det været en hård hike. Jeg går ind og stopper den nu. Pause. Finish. I'm finished. No, I'm Danish. Se statsene. Crazy. Jeg vil gerne have nogen. Ja, tak. Vi kører en sen aftensmad. Vi har lige været på den mest sketchy in and out nogensinde. In the hood. Når det er sagt, så er klokken 11. Vi er på vej mod Santa Barbara, hvor vi skal se en masse ting i morgen og se søelefanter. Der er 3,5 timer derhen, så det bliver lækkert. Vi ses i morgen. Vi siger godmorgen til vloggen. Klokken er 10:20. Hvorfor er den så sent, jagtefar? Det var fordi, at vi kørte til sent ud på natten i går, så vi kunne være så tæt på der, hvor vi skal hen i dag. Vi skal til San Simeon. Det her, hvor man kan se søelefanter, der er verdens største sælart. Det ved jeg ikke om er true, men det tror jeg. Dernæst skal vi til Santa Barbara, som skulle være et virkelig lækkert sted, lidt ligesom Klitmøller. Der vil Rasmus rigtig gerne hen. Derefter så skulle vi gerne ende dagen nede omkring LA. Der har vi altså booket en campingplads for 3 nætter til og med søndag, hvor vi skal hente Louis i LA Lufthavn. Vej ned til LA, der kører vi altså igennem Solvang, som jo er den her dansk-amerikanske by, som nok ikke er så dansk længere, men som er lidt et must. Og tænker vi at spise noget aftensmad der. Det kunne være ret sjovt at prøve at se, om man kunne få noget dansk mad. Hvad dagen ellers kommer til at stå på, det ved vi ikke endnu. Jeg ved bare, at vi har overnattet gratis herude ingenting. Søelefanterne. Never made it as a wise man. I couldn't cut it as a poor man stealing. Tired of living like a blind man. I'm sick aside without a sense of feeling. And this is how you remind me. This is how you remind me of what I really am. This is how you remind me of what I really am. It's not like you. Hvorfor er det så nysgerrig? Det er lige golden shower der. Vi lidt golden shower. Rasmus står lige og pisse, så kom den sgu ind og ville være med. Så måtte han lige pisse på den. Det er sådan man gør. Det gør man i USA. I ved hvordan det er. Nå, vi er kommet til søelefanterne. Vi har kørt 1,5 time, og I kunne nok se. Ej, prøv at se. Få lidt i autocamperen. Lidt. Ej, lidt. Må det lyste lidt, Rasmus? Jeg er lidt pisse på den. Hvorfor er den så chill? Er du sindssygt og mange? Og se, de ligger hele vejen derhen. What, der er mange. Nå, skal vi have nogle fun facts om søelefanter? Damerne kan veje op til 1.600 pund, hvilket svarer til omkring 800 kilo, mens mændene kan veje 5.000 pund, hvilket svarer til omkring 2.200 kilo. Deres torpedo-shaped body gør, at de nemmere kan komme frem i vandet. Ja, det tror jeg var lidt det. Altså, det er da flot, og det er da sjovt, at der ligger så mange her, men man er jo omringet af turister. Så ligner det jo bare en normal sæl, som man har set overalt i hele verden. Men ja, det ved jeg sgu ikke. Jeg prøver bare at være rå og bare at være ærlig, ikke, i mine vlogs, i stedet for at alt skal være så sukkersødt. Ej, det er imponerende, så mange der ligger. Det ligner jo en masse døde fisk, der er bare flødet med strømmen heroppe af. Men jeg vil så sige, det fedeste ved at se de her søelefanter, det var da helt klart turen op. Vi har virkelig kørt i noget smukt landskab. Og sjovt, at vi startede i ørken, og så har man kørt igennem alt muligt forskelligt terræn. Og nu kommet ud til vestkysten. Det er den der.
Det viser sig desværre, fordi vi var også lidt sådan spørgende og forvirret over, at vi ikke kunne se den her snabel. Så hvorfor de hedder søelefanter. Det skyldes altså, at mændene har sea migration lige nu. De er ude og finde føde, og det gør de fra midt-march til start juli. Så de helt store har jo været dobbelt så store. 3 gange så store. Det er ærgerligt, men sådan er det. Det der, det bliver Jacob i Las Vegas om et par uger. Hvad mener du med det? Hey audience, som I ved med mig, så er der no days off. Det kan godt være, at vi hygger ud og ser søelefanter, griner og har det for fedt. Men når alt kommer til alt, så er det her også et arbejde. Så når det er sagt, så er det jo vigtigt, at vi kan trække den her ferie fra i moms. Og det kan vi jo, hvis vi sidder og redigerer lidt. Så det er faktisk en arbejdstur det her. Det går igennem JHC Enterprise, og så trækker vi hele lortet fra. Vi ses. Så kunne jeg ikke holde pranken inde længere, guys. Jeg har rejst til Danmark. Jeg er tilbage. USA-vloggen slutter her. Vi har fået nok. Som I kan se, dansk bindingsværk, danske flag, vingård, danske flag der. Ej, det er jokes, guys. Vi selvfølgelig bare kommer til Solvang, som er den danske by i USA. Her bor der altså 6.000 indbyggere. Den er altså kendt for den danske kultur, fordi der for mange år tilbage kom en masse danskere hertil og bosat sig her. Den her kultur har man lidt prøvet at holde fast i. Det sjove er jo så, at de prøver at holde fast i den danske mad, men det lykkes ikke helt. Så det vil vi altså gå ind og undersøge. Første stop bliver nu Mortens Danish Bakery. De har romkugler. Hvor er de flødeboller henne? Nej, de har flødeboller. De har flødeboller. Drengene skulle have sig en Rome ball, altså en dansk romkugle. Det er faktisk en virkelig, virkelig hyggelig by. Og meget dansk. Det var fint. Hvad var det, de kaldte romkugle? Rumball. De fik sig en rumball, som de kalder det herhen. Men lad os gå ned ad den gade der. Vi kan ned og finde Copenhagen Street, som er der alle de gode ting skulle ligge. Stiger op over Birkegården, og malkepigen pumper sin gæld, mens præstens kone står på hænder for sin bror, og kløvermarken står i flor. Storken er en dejlig flyver, koen har et dejligt hyre. Danmark er et dejligt land. Kornet vokser vildt på engen, bonden får sin mad på sengen. Dansken er en dejlig mand. Der findes andre mennesker end dem, der er danske. De bor i huler. Solvang restaurant, som skulle være den bedste danske restaurant, er lukket. Det lukker klokken 3 åbenbart. Den næstbedste skulle være restaurant Bido Danmark. Så lad os gå ind og se, hvad de kan. Jeg satser på noget smørbrød. Mange tak. Velkommen til. Står det også på dansk. Thank you so much. Lad os se, hvad de har. Jeg skal have frikadeller, mindst og brun sovs, tror jeg. Så valget står lige nu mellem flæskesteg, der skulle være husets favorit, hakkebøf med løg, frikadeller, eller nogle Danish open face sandwiches, som de kalder det her smørbrød. Thank you. Er du sindssygt, det ser frøderen ud. Får vi en frikadelle, smørbrød, ostesmørbrød, og så flæskesteg med remo. Vi bad lige om en skål remoulade. Det her, det viser at være kartoffelsalat, men det er meget flydende. Ja, det er ikke remoulade. Det smager ikke helt af remoulade, Der er lidt for meget sender vi her. men den smager ret godt, det alligevel.
Det var alt i alt en rigtig, rigtig god oplevelse. Det vil sige, det var smagt faktisk som noget smørbrød, højbelagt smørbrød, du kunne få hos en dansk slagter. Så det var lækkert. Remouladen var lidt off, men helt fint alligevel. Indianeren. Hendes børn var kvart dansker, så det vil sige, at deres far er halv, og derfor deres farfar eller farmor er helt dansker. Så det er jo gået i generationer. Det har vi lige Vendårs Lodge. aldrig nogensinde gjort. De varme lande er noget lort. Men storken er en dejlig flyver. Koen har en dejlig yver. Danmark er et dejligt land. Kornet vokser vildt på engen. Bunden får sin mad på sengen. Det var disse 3 herrer, der etablerede byen i 1911. De havde alle sammen den her fælles drøm om at skabe en dansk by i USA. Og nu er der æbleskiver. Så vil der have en bajer. Danish pancake balls. Dansk bagværk. Og så en sort kaffe på Mortens Ej, for satan. bageri, naturligvis. Nok om Danmark og Solvang. Vi er jo ikke taget til USA for at snakke med danskere. Ikke at vi snakkede med nogen danskere overhovedet. Jeg troede faktisk lidt, at det der var et turistmekka for danskere. Men sådan skulle det ikke være. Vi hopper videre og kører nu mod Santa Barbara, som skulle være lidt ligesom Klitmøller og være noget af Rasmus' helt store hit på den her tur. Vi ses i Santa Barbara. Så drengene er ankommet til Planet Fitness. Det er vores 4. træning på hele turen, så det bliver lækkert. Vi tager en pool, og når det er sagt, så er der ikke mere at sige, fordi nu skal vi ind og træne. Godmorgen, vloggen. Sikke en måde at starte dagen på, hva'? Hvorfor hører I good old Michael J? Det gør vi simpelthen, fordi vi skal til Hollywood i dag. Og hvad laver man i Hollywood? Man laver film i Hollywood. Hvad drømmer alle om at gøre i Hollywood? Tag ind og se en legendarisk film i Hollywood. Så det skal vi simpelthen. Vi skal til Hollywood i dag. Vi skal til LA. Og så skal vi altså ind og se Michael Jackson movie later. I et af LA's/Hollywoods mest ikoniske biografer. Når det er sagt, så har vi lige fået morgenmad. Vi har sovet lækkert. Og hold da op, Jakob. Det er ikke en fin vej, du er på. Hvor har I sovet i nat? I ved, vi elsker at sove gratis. Det er der intet bedre end. Så i går, der ankom vi til Santa Barbara, hvor vi trænede Planet Fitness. Og så er Santa Barbara altså en ret fin, eksotisk by, 40 minutter fra LA. Så det er en god by, det er en stor by med lækre huse, dyre villaer. Og derfor kan du ikke parkere nogen steder. Og vi endte med at køre op af en rigtig dyr vej og komme helt op til toppen i nogle bjerge. På vej ned ledte vi efter nogle huse med lys i. Klokken var 9:30 og stoppede så her hos good old Jackson. Han havde faktisk Jackson, skud til Michael Jackson. Og spurgte sig om det var, han ville have noget imod, at vi parkerede foran hans hus. Og det var helt fint med ham, og han vidste, at hans nabo også var ret chill omkring det. Så det er altså her, vi holder. Vi har sovet lidt ned ad bakke, men så er det jo heldigt, at drengene har styr på det. Og har sådan nogle gule klodser her, som gør, at du kan nivellere slæden en smule. Vi vil nu køre ned til Santa Barbara Harbor, ned ved havnen, gå en tur, se området. Og så har vi altså check-in klokken 1 på vores RV-park i LA. Så ses vi i Santa Barbara, tænker jeg. Skal vi ikke gøre det? Yeah! Vi er ankommet til Santa Barbara. Vi er parkeret i oversized parking only. Og så vi kan se, at drengene er fuldt klar på Michael J senere. Det er lidt mærkeligt, det er så overskyet. Det er første gang, vi faktisk oplever det på ferien. Jeg kører uden solcreme i dag. Hellere rødbrun og flot end fedtet og bleg. Det er det, jeg altid har sagt. Så om dagen ikke kunne blive bedre og smukkere, så er FC lige smidt pokalen. Så det bare hygge sig, og så bare glæde sig over, at Brøndby de ikke tabte pokalfinalen, for vi er slet ikke med. Nu ved jeg ikke, om man kan spotte det, men Santa Barbaras kyst har virkelig meget
olie. Bare herfra, hvor jeg står, kan jeg se 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 boreplatform. Det tror jeg ikke, jeg har oplevet før. Hvad? De har bananasplit, det er anden Skal vi have det? Vloggen. De har bananasplit, det er anden vloggen. Vi skal have bananasplit. Rasmus har fået anbefalet det her pizzeria. The Lucky Penny, der skulle være en af de bedste pizzaer, hans ven nogensinde har fået. Det ligger i Santa Barbara, nede ved kysten. Man giver 140, og det er jo, hvad det koster nu til dags for en pizza, men den skulle være virkelig god, så det glæder vi os til. Vi tager den to go, fordi vi har en halv time til vores parkering udløber, og så er det altså mod LA. 45 minutter senere. Det ser godt ud, drenge! Det ser godt ud. Det ser virkelig lort ud. Nu er ikke lige ramme med GoPro, jeg. Spicy honey. Nu filmer jeg. Så er vi kommet frem til Los Angeles, LA. I've never seen that before. Was it like medical helicopters? I've never seen 3 helicopters like that take off before. No, it was crazy. I also thought there was only one in the beginning. Oh, and then also 3. That was crazy. Did you see if it was medical or? No, fire department. Oh, fire department. Yeah. We have a lot of fires here. A lot of forest fires or? The Pacific Palisades, it burnt down, 4,000 homes? Yeah, okay. I have a couple people living here, their homes burnt down. Recently or? Yeah. Men det er ejeren af RV Park. Der kan være 200 RV's herinde, så det er sgu en stor en, vi kommer til. Han har aldrig set 3 helikopter flyve på den måde henover her før. Det viser sig, at det er brandhelikopter. Altså, kommer til LA. Det er virkelig hyggelig park, det her. Vi er en halv time for Hollywood Hike. Vi er en halv time for downtown LA. Det fede område, hvor Walk of Fame er. Nu skal vi altså booke en Lyft. De er lidt billigere end Uber. Det er Ubers store konkurrent. Så vil vi ned og gå Hollywood-hiken. Ned og se Walk of Fame, gå den. Og så er det altså beef senere. If this town is just an apple, then let me take a bite. If they say why, tell them that it's human nature. Why, does it do it that way? If they say why, tell them that it's human nature. Hollywood. Ja, dreng, hvis det ikke var for jer, så stod jeg jo nok og fik en Oscar lige nu. Ej, hva? Hvor er det smukt. Jeg havde egentlig forventet, at det var et andet sted, Hollywood-skiltet. Det lå sådan lokaliseret blandt lidt mere sådan flotte huse, lidt filmting. Jeg ved godt, det er et ret fedt hus, det der. Lidt mere Hollywood-agtigt sted, der retfærdiggjorde skiltets berømmelse. Ligger relativt kedeligt sted, må man sige. Det er lidt random buildings, der ligger her. Hele filmindustrien er langt væk. Du kan jo ikke rigtig se skiltet hernede fra alligevel. Men altså, nu skal jeg ikke gå her som en eller anden klog dansker og brokke mig over valg af placering af Hollywood-skiltet. Men skriv noget i comments, hvis I godt kan lide, når jeg er lidt ro i betrækket. Når det er sagt, så vil jeg bare keep on going. Jeg tror, at hiken ender op bag ved Hollywood-skiltet. A stranger, electric eyes are everywhere. See that girl, she knows I'm watching. Hollywood. Der har vi Beverly Hills. Det er alle de her bjerge herhen. Downtown LA. Der har vi Santa Monica derude. Havet. 4 kilometer, 45 minutter og 200 elevation gain. Senere er vi nu ved toppen af Hollywood. Der har vi altså Hollywood-skiltet, det famøse skilt. Verdens måske mest kendte skilt. Det vil jeg gå så langt og væde min morfars gamle hat på, det er. Når det er sagt, så elsker jeg. Og det er kæmpe stort, mand. De har godt nok mange security guards på os. Hvorfor har de så meget beskyttelse på os? Det I så der, det var Church of Scientology Celebrity Center. Det er altså Scientologys hovedkvarter, der ligger her i LA. Sindssyg lokation og kæmpe slot. Det siger nok også noget om, hvem det er, der ligesom er med i Scientology, og hvilke personer det er, der konverterer til det her. Fordi det koster jo ret så meget at være en del af det, og så sidder nogen på toppen
og skummer fløden. Og det er imponerende. Og her har vi endnu en selvkørende bil, hvis I spotter. Ingen chauffør. Grineren. Chicken og chow. Det havde vi også på UBC, der hvor vi gik. Det hedder International Food Court, hvor du går ned. Så tager du en 2-item combo. Så vælger du ris eller nuder, og så vælger du altså 2 forskellige stykker kød. Og det smager virkelig lækkert. Jeg glæder mig. Barbecue pork, orange chicken, det ved jeg ikke hvad er. Man prøver at se, hvor meget mad man får. Den måde, de laver kinesisk mad på her i Nordamerika, det er helt sindssygt. Det er så meget value for money. Man kan ikke engang spise det her, men det er lækkert. Det er køren. Det går smart. Det er mad, ja. Det er sådan, de leverer mad her. Og det starter sgu da her. Starter den der, eller hvad? Very good, man. Det ved jeg ikke, hvad man er. Jeg kan se, der går den. Det er Coco. Det er sådan, de leverer mad herhenne. Og der er selvfølgelig Uber Eats og måske faktisk også Just Eats bud og så videre. Men nu er de altså begyndt på de her små nogen, der kører rundt og leverer mad. Det fungerer. Jeg ved ikke, hvor godt det fungerer. Den lever lidt sit eget liv derhen for. Hvor sjovt. Nå, men nu er vi kommet til det. Michael B. Jordan. Det er den falske Michael. Der er jo kun én Michael, vi leder efter. Og ingen af os ved faktisk, om man har en sten. Men det ville da være for sindssygt, hvis man lige kunne få et billede med den sten, inden vi skal ind og hylde ham. Og ja, vi er på Hollywood Boulevard. Det kunne det godt være, faktisk. Det tror jeg lidt, det er. Vi kommer på Star Wars bar. Skud ud. The city's heart begins to beat. Reaching out, I touch her shoulder. Skud. Savner dig. Savner dig. Tell him that is human nature. Why does he do it that way? If they say why? Så vi skulle se Jackson, eller Michael, som den hedder. Fuck, den var god. You know I'm good, I'm bad. Alt i alt en mega banger film, og sådan en film, man skal se i biffen, fordi hold nu op, var lyden god. Og de sange, han har lavet, er jo fantastiske. Altså, det var en øjenåbner, en film. Man vidste jo selvfølgelig godt alt det her med faren og Jackson 5 og så videre. Men alligevel, ja, altså, han er jo et fantastisk talent. Ham Michael Jackson der, eller Michael J, som jeg kalder ham. MJ. Virkelig god film. Kæmpe anbefaling herfra. Nu skal man jo hjem og se YouTube-videoer af hans gamle koncerter. Hjem og google billeder af faren. Alle hans brødre. Lige høre nogle af sangene igen, se lidt gamle interviews, finde en dokumentar om, da han døde. Altså, you know how it is, når man lige ser sådan en film, der er en dokumentar, eller sådan en autofiktionsfilm af en biografi at være. Altså, så skal man sgu hjem og i gang, ikke? Nu venter vi på en Uber, og så vil vi hoppe hjem. You know I'm good, I'm bad. Godmorgen vloggen. Så skete det sgu. Rasmus og Marius har drillet mig hele morgenen med mit gedeskæg. Som nogen nok har lagt mærke til, så har jeg prøvet at rocke lidt gedeskæg i Trailer Park Boys ånd. Og det synes jeg selv er blevet ret godt. Men vi skal ud i aften. Vi skal i byen. Vi skal i byen downtown LA. Vi skal ned på Santa Monica. Så er det stor byf, så er det Havana Club, og så er det i byen. Det ryger nu. Det vil jeg bare lige meddele. Vi vil få noget morgenmad. Banger film i går. Jeg drømte om Michael J. hele natten. Og i går aften slog jeg bare så interviews omkring ham, og den der Billie Jean performance, han lavede på MTV. Lille opdatering herfra, men ja. Så er vi kommet frem til Santa Monica Pier. Det her, det er jo LA's varemærke. Vores Lyft Rider var bare han var en fornøjelse, så man er glad nu. Prøv at se den her strand her. Det er jo rigtig GTA-strand. GTA-sted det her, hvis folk kan kende det.
er vi kommet til den famøse Venice Beach, Venice Boardwalk, Venice Strandpromenade, som er her, man har set rigtig mange YouTuber og influencer. Mange pranks as well. Skal du have den her til din dame, Marius? Hvordan er det nu, du går? Klam dam så. Ja. Nå, drengene de skal i byen, og det betyder selvfølgelig, at vi skal have en fade. Hvis der er noget, jeg skal vide om Canada, så er det, at canadier kan ikke finde ud af at klippe. Jeg blev klippet 3 gange i Canada, og alle gange har det været ret dårligt. Så nu må vi se. Jeg håber, de kan rette den, jeg fik lagt i Canada, inden vi tog afsted. Det er noget dyrere her i USA, skal jeg love for, eller i LA. Man giver 300 kroner for en klipning her. I Canada kunne du komme af med 180. Så må I jo vurdere senere, hvis klipning der er bedst, og skrive det ned i kommentaren. Just feel it. You have to show them that you're really not scared. You're playing with your life, this ain't no truth or dare. They'll kick you, then they beat you, they'll tell you it's fair, so beat it. Det var det for